Hej. Velkommen til White Privilege, den nye YouTube-kanal, som beskæftiger sig med identitetspolitik, politisk korrekthed, cancel culture, feminisme og mere af den slags. Det var egentlig meningen, at jeg i den her uges video skulle prøve at udfolde woke ud fra sådan ligesom et ideologisk og filosofisk perspektiv i forlængelse af den video, jeg lavede i sidste uge. Men der er opstået en række spørgsmål til mig blandt de kommentarer, som de her videoer har affødt, og tak til alle jer, som har bidraget med konstruktive kommentarer. Det vigtigste, som jeg egentlig har fået respons på, det er, der er nogen, der har skrevet, det er flere, der har gjort det faktisk. Hvordan kan det være, at man skal bruge tid og kræfter på noget, som egentlig er et amerikansk fænomen? Hvad kan vi bruge det til her i Danmark? Til det må jeg svare for det første. Så er det altså ikke længere bare et amerikansk fænomen. Det har i den grad bredt sig til Europa. Ikke mindst Storbritannien og briterne, ja, de er jo faktisk ikke så forskellige fra os. Når det handler om amerikanerne, så er det nemt ligesom at sige, jamen det er de skøre amerikanere, de er lidt anderledes, de er lidt mærkelige, men når vi først kommer til Storbritannien også, så er der altså ikke den store forskel. Allerede i Storbritannien er det begyndt at blive temmelig ekstremt på mange af de her områder. For eksempel er der virksomheder, som sender deres medarbejdere på unconscious bias training courses. Og hvad er det? Jo, det er, hvis man har nogle ubevidste fordomme, naturligvis ud fra et eller andet spørgsmål om hvid privilegieblindhed eller den slags, så er der virksomheder, der sætter deres medarbejdere på unconscious bias training. Det betyder altså ubevidst fordom, træning i ubevidste fordomme. Altså underforstået, at den slags, de skal udryddes. Man skal prøve at se sine ubevidste fordomme ud fra naturligvis et woke perspektiv. Så det er kommet hertil herhjemme. Jamen, tænk på debatten omkring ispindene. Det må ikke længere hedde en kæmpe eskimo. Det har vi diskuteret til hudløshed herhjemme, og det skal jeg ikke sige så meget mere om. Noget af det sidste nye er, at nu må der heller ikke stå til normalt hår på shampoo-bøtterne. Der er temafester, som er blevet forbudt. Herhjemme har på Københavns Universitet, der havde de studerende for nogle år siden en temafest, hvor de skulle klæde sig ud som indianer. Det måtte de ikke, for det var en eller anden form for kulturel diskrimination. Jeg læste så senere, og det morede jeg mig lidt over, må jeg indrømme, at i Cambridge var der lige blevet en temafest for cowboys aflyst. Af samme årsag, at det altså på en eller anden måde strid med de her principper om diversitet, eksklusivitet, fordomme, alle de her ting. Så jeg kunne ikke lade være med at more mig lidt over, man må altså hverken lege cowboys eller indianer. Når det er sagt, så er der jo et alvorligt aspekt i det her, og det er, at det desværre rimer på totalitarisme. Det lyder måske lidt dramatisk, men det der er kendetegnet for det totalitære samfund, det er, at alting bliver politiseret. Altså når selv shampoo-bøtter bliver politiseret, når der ikke længere må stå til normalt hår på shampoo-bøtter, fordi det virker ekskluderende, ja, så bevæger vi os i retning af det, jeg vil kalde en totalitær tendens. For så bliver selv de mindste detaljer i vores liv politiseret. Alle de her ting, dem skal vi naturligvis høre en hel masse om i fremtidige videoer. Jeg nævner bare nogle ting i flæng her, for ligesom at sætte tingene i perspektiv. Nå, det var den ene ting omkring det med USA. Den anden grund til, at det ligesom har handlet en del om USA her i den første video, jamen det handler simpelthen om, at skal vi gå seriøst, skal vi gå grundigt til værks, så må vi begynde med USA, fordi det er ligesom her, at tankegangene udgår fra. Altså de her
tanker med udgangspunkt i navnlig postmoderne filosofi og kritisk teori. Det er her, de ligesom tager form, kan man sige. Så vil vi få skovlen under det, så bliver vi nødt til at begynde med USA. Og nu jeg nævnte kritisk teori, det bringer mig videre til det næste, fordi der er nemlig også nogen i kommentarfelterne, som har beskyldt mig for at være eksponent for den kulturmarxistiske konspirationsteori, som nogle af jer jo sikkert kender. Det er der nogen, der gør jo i hvert fald eftersom, at den er blevet nævnt som en anklage imod mig. Jeg kender den udmærket også godt selv. Er der nogen af jer, der ikke kender den, jamen, så kan I se nogle videoer omkring den. Og jeg kan bare sige, at jeg tager kraftig afstand fra den. Den er antisemitisk, den er overdrevent, apokalyptisk, og så har den det med at være rigtig, rigtig god til at opdele mennesker i gode og onde. Men når det er sagt, så er der jo ingen tanke, der ligesom opstår ud i den blå luft. En tanke, et filosofisk system, en ideologi, jamen den bygger altid på noget. Og at den kritiske teori og postmodernisme, at det er vigtige inspirationskilder til ideologerne, filosoferne, akademikerne bag woke, det er et ubestrideligt faktum. Så jeg er ikke ude i noget konspirationsteoretisk ærinde. Jeg forsøger egentlig bare at besvare spørgsmålet. Hvad er det, de her tanker, de kommer af? Det er mit ærinde. Nok om det. Det var lige nogle små tanker ud fra det, som for den respons, jeg har fået. Synes du, det her er spændende? Jamen så subscribe, og vi ses i næste uge.